uanset hvad din dag bringer. Så start med en ny dag på Diablo. Og så er det klokken 8:05. Rigtig hjertelig godmorgen og velkommen til en ny dag her på Diablo. Altså en vidunderlig onsdag, hvor solen skinner fra en helt skyfri himmel. Var det dog dejligt. Og så er det jo altså i dag ved middagstid, at sirenerne lyder. Det er nemlig den første onsdag i maj. Og på denne vidunderlige onsdag har jeg fornøjelsen af at byde velkommen til Claus Juel Jensen. Godmorgen og velkommen til. Godmorgen. Og du kommer fra Forborg, og du er her jo altså i dag på grund af, at du er en af mændene bag et af budene på, hvad der skal ske på havnen i Forborg, når slagteriet lukker, nemlig Forborg Food Hub. Godmorgen og velkommen til. Det er rigtig godt at have dig. Tak skal du have. Og sådan helt kort, vi skal jo tale om projektet, men sådan med få ord. Hvad er Forborg Food Hub? Jamen, Forborg Food Hub var jo egentlig en idé, der er opstået tilbage, da nyheden omkring lukningen af Dennis Kravn og Forborg blev offentliggjort. Så var vi nogle stykker, som mente, at det var værd at arbejde videre med at bevare de kompetencer og de arbejdspladser, der er i de eksisterende rammer på slagterigrunden i Forborg. Og vi skal høre meget mere om sådan rent praktisk, hvordan I forestiller, at det skal udmønte sig. Men lad os lige starte med lidt god musik. Her er det først Bruno Mars og Mark Ronson, nummer 1 i øjeblikket på Diablo Dance Chart. Her er Uptown Funk, 8:06. Godmorgen. Sydfyns bedste morgenmusik. Klokken blev 8:13 med Naughty Boy og Sam Smith. Intet morgenbord uden en ny dag på Diablo. Og her ved morgenbordet kan jeg så byde velkommen til Claus Juel Jensen, der er jo altså en af forslagsstillerne til et af de projekter, der kommer til at være på havnen i Forborg, når slagteriet lukker, nemlig Forborg Food Hub. Og Claus, fortæl mig, mange har jo selvfølgelig overvejet, hvad skal der ske på slagterigrunden, men hvad var det? Altså, hvordan skete det, at I kom på at lave Forborg Food Hub? Jamen, det har jo egentlig været en lang proces, som startede, da vi fik nyheden omkring, at der ville blive lukket ned på produktionen på Dennis Kravn og Tulip. Og jeg ved ikke, hvem der ringede først til hvem, men da jeg hørte nyheden i radioen, så gik det ikke lang tid. Så havde jeg min tidligere chef, Jørgen Kaben, tidligere fabrikschef i Tulip i røret, og vi talte jo så om, at vi skulle undersøge muligheden for at bevare arbejdspladserne og bevare den kompetencemasse, der er blandt medarbejderne dernede, men ikke mindst udnytte den bygningsmasse, der er dernede til fortsat fødevareproduktion. Ja, for det er jo det, der adskiller jeres projekt fra alt andet, hvad der er tænkt. Det her med, at man faktisk altså bruger al den investering, der er lavet i fødevareproduktionsfaciliteter, den genbruger man. Jamen lige præcis. Altså, vi synes jo, det er vigtigt, at man mange andre, som vi har snakket med, tænker ud af boksen, hvad der skal være nede på en bar mark, efter bygningen er revet ned. Vi tænker jo mere i retning af, at man i første omgang lige skal undersøge den velfungerende, meget, meget, meget fine bygningsmasse, der står nede, og man ikke fortsat kan anvende den til fødevareproduktion. Og sådan startede hele ideen jo egentlig. Og vi har så i en lang proces kommet op og frem og tilbage med forskellige idéer, hvad der så kunne etableres dernede, og på et tidspunkt så udvider vi vores gruppe lidt med Jens Christian, som er nede ved Ernst & Young, som har været med i hele processen ude på Lindø og etableret Lindø fødevareklynge eller den maritime klynge ude i Lindø. Ja. Og der blev vi så inspireret af at sige, jamen hvis man kunne etablere sådan noget tilsvarende bare med fødevarer i Forborg, så ville det jo være optimalt. Og det er jo sådan set sådan, den opstod. Så har vi så siden fået Henrik Andersen med som ejendomsudvikler. Og i den forbindelse, nu er vi så også fire, der har arbejdet med det. Så det er jo sådan set sådan, det er opstået. Men I har også haft udvikling Fyn indover, blandt andet til at hjælpe med navnet, ikke? Jamen altså, udvikling Fyn tog vi jo kontakt til ret tidligt i forløbet også, da vi mente, at de kunne have nogle meget store kompetencer inde ved dem, som kunne hjælpe os i projektet. Og der har vi fået stor hjælp inde, og det er jo der, Food Hub Forborg er dukket op. Altså, det er jo et større udtryk end en fødevareklynge. Det er jo, altså, vi tænker jo meget visionært i vores om at skabe et fødevarehus i Forborg. Altså, det er jo ikke kun produktion, det er jo også
salg og udvikling og markedsføring og uddannelse, der ligger i en fødevarehop frem for en fødevareklynge. Ja, for skulle til at sige, altså hvis I får det, som I vil det, hvad er det, som man som almindelig forbruger kan komme ned og opleve på havnen i Faaborg om, ja, et år, vel? Jamen altså, hvis vi er så heldige at komme videre i processen med Faaborg Midtfyns Kommune, så ser vi selvfølgelig, sådan som vi ser udviklingen dernede, så skal vi jo have en eller to store hjørnebærer ind i projektet, som vil lege sig ind i en stor del af bygningsmassen. Men under det, så vil der komme en hel underskov af lokale producerede fødevarer. Det er kun fantasien, der sætter grænse for, hvem der kan flytte ind i sådan en. Men vi forestiller os visuelt, hvis du kigger ned på bygningsmassen i dag, den del, der vender ud mod havnefront, der ligger et velbevaret pakhus. Der kan man etablere noget detailsalg ind i midten af bygningsmassen. Der kunne det etableres noget grossistmarked, hvor kokke, restaurant og kunne komme ned og hvor de lokale landmænd simpelthen kunne komme og læse tingene af. Lige præcis. Ja. Og lokale fødevareproducenter kunne komme med deres ting. Da jeg hørte det første gang Foodhop Faaborg, der tænkte jeg også, jamen er det så sådan noget med en food court, altså sådan noget, hvor man kan købe forskellige mad, altså du vil gerne spise det, jeg vil gerne spise det, men vi kan sidde og spise det sammen. Er det også på tale så? Jamen, alt er i spil. Altså, ja. Det er ikke så meget af spisestederne, det er også mere de der lokale producenter, der skal ind dernede, men der vil jo også være mulighed for det andet. Selvfølgelig vil det. Faaborg er jo en meget besøgt turistby, og der kommer jo over 50.000 lystsejlere, som ligger lige ved siden af. Så det vil være oplagt at kunne tilbyde dem at komme ind og være en del af Faaborg Havn. Det er jo derfor, at lystsejlerne kommer, det er jo fordi, det er en levende havn. Ja. Det er ikke sådan en glansbillede havn, det er rent faktisk arbejdspladser, det er produktion, der er liv og glade dag. Og vi skal høre meget mere om fremtiden for projektet, fordi nu er der jo udvalget, som skal se på ideen. Det, der er det interessante ved den her idé, er jo selvfølgelig, at I ikke som mange af de andre, altså bare ser det som en bar mark, som du siger, men altså har tænkt jer at bruge de faciliteter, der allerede er ved slagteriet. Vi skal tale om udviklingsmulighederne, og det er lige om lidt, men først her, den der er på vej til at blive sommerens helt store hit, det er Wiz Khalifa og See You Again, 18 minutter over 8. Godmorgen. Så start på en ny dag. Godmorgen Radio med Diablo. Og så er klokken blevet 8:55. Jeg har fortsat besøg af Claus Juel Jensen fra Faaborg Foodhop. Altså et af budene på, hvad der skal ligge på slagterigrunden, når Danish Crown lukker ned. Og Claus, hvad er status så nu? Altså nu har I jo kommet med forslaget om Faaborg Foodhop. Der er blevet taget pænt imod det. Men hvad så nu? Jamen status lige nu på projektet er, nu har vi jo sendt forslaget ind til den idékonkurrence udskrevet af Faaborg Midtfyns Kommune. Og vi har været ude og præsentere det for dem. Der var indkommet 15 forslag, og vi er blandt de sidste 4, de arbejder videre med. Vi er samtidig i god dialog med Dennis Kravn, som har bakket positivt op om ideen lige fra start af. Dem vil vi selvfølgelig rose alt det, vi overhovedet kan i den her proces. Og når du siger, at de har bakket op, så er rent praktisk. Altså, hvad betyder det? Jamen, vi har jo haft møder med Dennis Kravn, hvor de har givet positivt tilsagn over, at de godt må arbejde videre med projektet, og de er velvillige i at lade bygningsmassen stå, så produktionen klar til anden fødevareproduktion, når de forlader produktionen dernede. Så det vil sige, altså igen forskellen på jeres og de andre projekter, er det her med, at mange ser det som en bar mark nede ved havnen, eller ja. Et bare stykke land, hvor I ser det som jamen, der står nogle fødevareproduktionsbygninger. Lad os se, hvor vi kan få dem. Ja, lige præcis. Altså, bygningerne, hvis vi lige skulle tage dem, altså, de er jo fødevaregodkendte selvfølgelig, og det er ret strenge krav til i dag. Plus at de er USA-godkendte, det vil sige, at den produktion dernede, den er godkendt til eksport. Bygningen og den skravn nede i Faaborg har jo godkendt sig til at sælge forædlede fødevarer til Kina, som den eneste af to i hele verden. Så alene det betyder jo, at den bygningsmasse har jo værdi for at sælge om andre fødevareproduktioner dernede, det er jo klart. Det giver jo rigtig meget mening, altså. Lige præcis. Og der status, hvor vi er lige nu, der er jo, nu går vi jo selvfølgelig og venter på tilbagemeldingen for Midtfyns Kommune, og hvis vi er så heldige at få tildelt nogle midler, så skal de midler primært bruges til at finde ud af, hvordan man sektionerer bygningsmassen op til mindre lejemål, så man kan komme med noget helt konkret til fremtidige potentielle lejere og sige, for den her relativt beskedne husleje, der kan I slippe for at investere i produktion selv, I kan leje jer ind til den vækst, der formentlig vil komme
og efterspørgsel efter sydfynske kvalitetsproduktioner. Ja, for vejen til helvede er jo brolagt med gode intentioner, men altså, det skal også udmønte sig noget praktisk. Og man kan sige, lige nu er det stadigvæk lidt luftigt, men det, I altså satser på nu, hvis I bliver godkendt og får pengene, det er at komme ned og lave, så I kan sige, hvad er kvadratmeterprisen, hvis du vil leje her? Altså, være meget mere konkrete. Jamen, undersøg den mulighed. Hvad er det, der skal til for, at man kan komme ud med x antal lejemål og tilbyde en kvadratmeterpris til potentielle lejere? Det er klart. Jeg ved, at du er en travl mand, og vi skal til at runde af her. Jeg skal lige sige, at du jo, altså, når du ikke lige er i gang med at lave foodhop Forborg, så er du jo også i gang med Grøn Sol, dit sådan, private liv. Ja, selvfølgelig. Jeg er ansat nede ved Grøn Sol i dag som logistikchef, så vi har godt gang i solcellerne også, bestemt. Og dagens gode, store nyhed er jo altså, at Skårup Fjernvarmeværk har fået godkendelse af Svendborg Kommune til at lave det her kæmpe solcellecenter, der altså skal stå for 20% af strømmen i Skårup meget snart. Det må glæde en solcellemand som dig, ikke? Ja, det lyder spændende. Og mange tak for besøget, altså Claus Juel Jensen fra Forborg Foodhop. Det var rigtig godt, du havde lyst til at kigge forbi, og vi vil jo altså meget gerne se dig igen, når der er nyt i sagen. I skal bare ringe. Tak skal du have.